en trappe om på at sige til Peter. Jeg tror, der er nogen, der fryser. Skal vi prøve åbne her? Jeg sprøjter. Wow, prøv at se, der er en kælder ned til trappen. Eller kælder ned til trappen, og trappen til kælderen. Nej, det er selvfølgelig væk. Det er derude herom. Se, den står. De optager os. Folk har i hvert fald overhovedet ikke passet på tingene her. De har bare smadret det hele. Hvis I lukker. De har sgu ikke passet på tingene. Jeg synes... Åh, oh, fuck. Der er en bil derude. Der er en bil derude. Sluk. Kom, vi skal ud, kom. Ja. Vi skal ud, kom. Det er lige meget, kom. Jeg prøver altså at gå ovenpå. Jeg prøver at gå ovenpå. Jeg prøver. Åh, fuck, det ser fucking varmt ud. Der ligger et eller andet, der er et skidt. Nej. Vi er inde i med, hvor der er en, der blev dræbt for lang tid siden. Vi hørte nogle lyde tidligere, så status er, at vi er meget bange. Okay, vi er nu på vej ind i laden på huset. Ja. Jeg ved sgu ikke. Prøv at se skabet. Ej, fuck, det er ulækkert. Prøv at se. Hvorfor det? Hvorfor noget? Ej, vi skal ud! Vi skal ud! Åh, for fuck mit hoved, jeg skal...